Hej, velkommen til 5 minutters update. Mit navn er Blæsbjerg. Jeg vil komme med to ting til dig i dag, som jeg synes, du skal have gjort noget ved så hurtigt, som du overhovedet kommer afsted med at gøre det. Den ene af dem er selvfølgelig, at vi nu står over for den situation, at Google Analytics lukker ned. Og det er jo ret tydeligt at se, når vi kigger ind i vores gamle GA, at der står herfra med 1. juli 2023, altså der er over et år til, hvad den her video bliver optaget, bliver der ikke længere behandlet nye data på standardejendom i Universal Analytics. Forbereder dette ved at konfigurere og skifte til en Google Analytics 4. Hvorfor skal du så skifte her med det samme? Jo, det skal du selvfølgelig gøre, fordi det, der kommer til at ske, det er, at når vi når næste år, så er det jo rart, at når du skal skifte alligevel, du bliver tvunget til at skifte, uanset om du ved eller ej. Så kan det være, at du sidder og tænker, at det er meget fedt lige at kigge et år tilbage, hvordan er min data gået sidste år, hvordan ser det ud, man får det her årsspænd, man kan sidde og kigge ned i. Hvis du ikke får skiftet med det samme, så kan du ikke se det her år bagud. Hvis du venter at skifte til, selvfølgelig hvis du venter at skifte til april næste år, jamen så vil du kun have data fra april og frem i en, og så skal du sidde og switche mellem Google Analytics Universal og den nye GA4. Så det bedste råd til dig, det er at få skiftet til GA4 så hurtigt som overhovedet muligt. Jeg er selv i fuld gang med at få det gjort for alle dem, som jeg hjælper, og jeg tænker, det vil være tiden, at du også får det gjort på dit website. Den anden ting, som jo er sådan lidt old news, er det vel ikke. Men vi har arbejdet med de her Google Core Web Vitals i en periode, når det kom til mobiltelefonen. Nu er det jo så sådan, at vi er rykket over til, at nu gælder det også på desktop. Google meldte klart ud i marts måned, at nu er det altså sådan, at man også kigger på, hvorvidt dit website på desktop håndterer de her Core Vitals ordentligt. Det, som de lægger særlig vægt på i det, som jeg har kunnet læse mig frem til, det er Last Contentful Paint, altså hvor lang tid tager det at få den første del af site loadet ordentligt, inden det hele det passer. Cumulative Shift, altså hvor lang tid tager det for alle elementer, de falder på plads, når man så scroller nedover, at der ikke er noget, der hopper og danser. Og så har vi Full Content, First Contentful Paint, som også er de tre ting, som du skal lægge særlig meget mærke til. De andre skal selvfølgelig også helst være grønne, som det er på siden her. Det er vigtigt, at du går ind og får kigget på det her med det samme. Også selvom du bare er et B2B-site, og du tænker, jamen langt de fleste af mine brugere, de kommer rent faktisk fra en desktop, så det er ikke så vigtigt for mig det her. Jo, det er vigtigt for dig. Det er afgørende, at dit site også er hurtigt, og det reagerer lynhurtigt og lever op til de her Core Vitals, for du ikke vil falde i din ranking. Jeg har ikke rigtig set det at påvirke noget endnu, men jeg er ret sikker på, at inden for de næste par måneder, så vil man se sites, som ikke tager det her seriøst, til de stille og roligt begynder at falde ned igennem rankings. Det var dagens hurtige tip. Hvis du gerne vil have flere tips og tricks til, hvordan du kan drive din webshop eller website frem, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen som altid til lige at stikke videoen. Ha' et like, tryk på abonner og tryk på klokken, så ses vi nemlig igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej!